Lidt notation og lidt om, hvordan man beregner længden af en vektor. Og på venstre side har jeg skrevet noget notation op. Den vektor, man skriver med tallet 0 og så en vektorpil henover, det kalder man nulvektoren. Det er en vektor, som ikke har nogen længde og ikke har nogen retning. Det er sådan en lidt teoretisk konstruktion, som man får brug for, når man sådan prøver at lave noget med regneregler for vektorer. Alle andre vektorer er jo, så at sige, rigtige vektorer med længde og retning, og dem kalder man så egentlige vektorer. Så har jeg tegnet 4 forskellige vektorer hernede, og det er for at kunne tale om, hvordan de ligger i forhold til hinanden. Hvis vi kigger på det her udtryk, så står der A er parallel med B. De her 2 streger tæt på hinanden, det er ligesom symbol for parallelle. Og det er de, fordi det gør ikke noget, de vender hver sin vej, men de ligesom kunne ligge på samme linje. Så siger man, hvis vi for eksempel sammenligner vektor A her med vektor D herover, at de er vinkelrette. Det her symbol, det er sådan et omvendt stort T, kan man sige. Det vil sige, at de er vinkelrette, og I kan se, hvis jeg tegner den her for eksempel i stedet for, så er de rent faktisk vinkelrette. Så siger vi, at 2 vektorer kan være modsatrettede. I så fald er de parallelle. De vender bare hver sin vej. Og det er altså nogle ord, man også kunne sætte på de her 2, A og B. De er parallelle, men de er modsatrettede. Og I kan se til sidst her, at hvis vi kigger på vektor C og D herover, så er de parallelle, og de er ensrettede. De går samme retning. Så vi har en vektor som denne her, og vi kalder den A. Og den har koordinaterne A1, A2. Så kan man finde længden af den vektor ved en smart lille formel. Længden af en vektor, det skriver man sådan her. 2 lodrette streger, ligesom numerisk tegn. Det er bare sådan afstandstegn eller længdetegn. Og så objektet inde i midten, der skal findes længden af, og det er jo vektor A. Så det her står længden af vektor A. Og det finder man ved at tage kvadratroden af x-koordinaten i anden, det vil sige A1 i anden, plus y-koordinaten i anden, det vil sige A2 i anden. Den ligner jo lidt på Pythagoras sætning, og det er ikke tilfældigt. Tegner vi et koordinatsystem, og vi indtegner vores vektor A i det, som en stedvektor ud fra punktet 0 for eksempel. Der må det være. Så er dens koordinater A1, A2, det er jo henholdsvis denne her længde, det er længden A1, og denne her længde, det er længden A2. Det vil sige, hvis jeg tegner en retvinklet trekant her, så kan jeg jo finde længden af hypotenusen i det her tilfælde A ved hjælp af Pythagoras sætning. Den vil i så fald blive A i anden, og nu er det ikke en vektor i anden, det er længden af den i anden, så jeg skriver det lige sådan her. Og det er lige med den ene katet i anden, og det er jo A1 plus den anden katet i anden, og det er A2. Så kan vi finde længden af vektor A ved at tage kvadratroden, og vi ved, det er et positivt tal for den længde, så vi overvejer slet ikke den negative løsning. Og så har vi jo, at længden af vektor A er lige med kvadratroden af A1 i anden plus A2 i anden. Hvis nu, at den i stedet for havde været tegnet sådan her, så havde min vektor, hvis jeg tegnede den som stedvektor, ligget her. Og det her stykke A1, tallet A1, det havde været samme afstand, hvis den ellers er symmetrisk. Men der havde jo stået minus A1. Det havde været et negativt tal. Og et negativt tal kan jo ikke være en længde. Så i princippet har vi haft nogle numerisk tegn rundt om dem her, for at sikre, at de ikke bliver negative. Men hvorfor jeg ikke sat dem, det er fordi, kan vi jo se, at de kommer i anden. Og vi ved jo, at et tal i anden, og den negative udgave af det samme tal i anden, det giver det samme. Så derfor behøver vi ikke at sætte dem her. Jeg sletter lige det her tilfælde. Og i stedet for, så kan jeg for at være helt sikker, så sætte dem her på tegningen. I det her tilfælde, jeg har tegnet, er de som sagt positive, men I kan udfordre jer selv ved at tegne den her næste gang, I laver det, og så kan I bare sætte det i numerisk tegn. Uanset hvad, så bliver numerisk tegnet ophævet, som sagt, når vi sætter tingene i anden.
og jeg tror lige, der er plads til et lille eksempel. Lad os sige, at vi har en vektor A, som har koordinaterne 2,5. Hvad er egentlig længden af vektor A? Længden af vektor A finder jeg som kvadratroden af 2 i anden, første koordinaten plus anden koordinat i anden, som var 5, og det er det samme som at sige kvadratroden af 4 plus 25, og det er altså kvadratrod 29. Og det kan sådan afrundes til 5,4.